Hej Martin. Hej. Vi sidder her på We Are All Heroes hovedkontor. Kunne du ikke lige fortælle, hvad sidder du og laver? Jo, det kan jeg sagtens. Lige pt. så sidder jeg og arbejder lidt med nogle kommende træningssamlinger, vi vil lave. Blandt andet med noget løbetræning, noget svømmetræning og nogle cykelture, vi også vil sætte i støbeskeen. Det handler simpelthen om at få noget i kalenderen, som medlemmerne af We Are All Heroes kan drage nyt af. Fedt. Hvornår kommer de der aktiviteter i kalenderen? Svømningen vil starte op fra omkring juni. Det handler simpelthen om, at vejret og vandet det skal være varmt nok til, at vi kan tillade at sende folk ud at svømme. Cyklingen den starter ganske snart. Egentlig. Det handler lidt om nogle fælles ture, hvor vi kommer ud og kører lidt på de kendte ruter. Ironman-ruten, Øresundstriathlon-ruten også, kommer vi også ud og kigge på. Løbetræningen, der kommer 3 datoer forhåbentlig ganske snart, som bliver annonceret på både vores Facebook-side og i vores nyhedsbrev. Fedt. Tusind tak. Tak selv.